Vi har spurgt vores seere, hvad de allerbedst kan lide ved julen. Her er, hvad de svarede. Det fedeste ved julen, det synes jeg, er, at familien er samlet. Jeg glæder mig mest til julemaden. Det er, når børnene åbner pakkerne, og de bliver glade. Stemningen, hyggen og snakken. Det fede er også, når man får en større julegave, end lille er ikke så fed. Det er bedst med store gaver. Det giver en fed jul. Hold.